Hej, og velkommen til. Jeg hedder Frederik, og det her, det er min ven. Hej, jeg hedder Emil Skovlund. Velkommen til GG bag kulisserne. Kom med os. Kom, nu går vi. Ja, her kan I se indgangen til gymnasiet. Og det første, man kommer ind i, er selvfølgelig det bedste. Kantinen. Her er der en masse sultne elever, der sidder og spiser deres mad. Skal vi se, om vi kan få en kommentar fra en af dem. Kom med mig. Hvad synes du om din flaske vand? Den er meget god, altså. Okay. Ja. Yderligere kommentar? Nej. Okay. Vi går videre. Det her, det er Ludo-systemet. Det fungerer... Hej. Må vi få en kommentar? Ingen kommentar. Her på skolen, der har vi... Hov. Skal jeg ikke lige hjælpe dig lidt med den der? Jeg skal ikke lige... Okay, jeg skal kun bruge de her ringe. Yes, her på skolen, der har vi mange spændende ting, som mange forskellige lokaler og sådan noget. Vi kan som en af de få skoler her i Grænsted sige, at vi har et springvand. Et rigtig flot springvand. Skal vi lige gå over og kigge på det? Flot springvand. Prøv at høre. Lyden af fred. Nej, du skal ikke bruge den her. Det er modlys. Nej, det er det. Brug den her. Den her skal... Det er vist nok den eneste, jeg skal lige på den her. Sådan der. Jeg tror den... Ja, nu... Ja. Fucking lækkert. Hvad hedder du? Jeg hedder Christian. Hej Christian. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Du ligner sgu da en på 12. Hvad klasse går du så i, lille Mads? Eller hvad var det, du hed? Christian. Christian. Jeg går i første E. Er du glad for det? Ja, ja. Kan du godt lide mit hår? Det var så godt. Ja, jeg har ikke været i bad i morges. Så Så blev jeg også det er ikke engang løgn. Jeg har ikke været i bad på uger. Nå, men tak for det, Mads. Vi går videre. Jo, tak for det. Skolen har jo også en masse gode lokaler, som vi kan bruge til alt muligt sjovt. Til at starte med har vi jo musiklokalet, som du kan se lige her bag mig. Skal vi gå hen og kigge på det? Så måtte vi sgu ikke være der alligevel. Men vi har jo heldigvis et musiklokale mere, så... Halleluja, halleluja, halleluja. Det er her, vi får lov til at udfolde os kunstnerisk, hvilket jeg er meget glad for. Ja. Musik. Lort. Lort. Det skulle ham, der faktisk kun i det. Er det ikke det? Matematik. Wow. Her har jeg aldrig været. A'en plus B'en er lige med C'en. Tror jeg. Vi skal videre. Lort. Fisk. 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 Gildeskontor. Toilet. Vi er klar til at komme videre. Prøv at se. Fuck. Jeg kan ikke tro mine egne øjne. Det er en jordklode. Kom tættere på. Helt tæt på. Prøv lige at se. Der. Det er Libyen. Hej. Allahu Akbar! Du skal sige noget fucking sjovt. Prøv at se. Du har en iPhone 4. Fuck dig, men det er sgu da ikke sjovt. Emil? Emil? Emil, for fanden. Hvorfor går du? Nå. Det var så det. Der er ikke mere at gøre. Det var det for den her gang. Fordi Emil han blev ked af det. Så. Men tak fordi I så med. Og også tak for Emil der også, tror jeg. Ja. Hej. Emil! For fanden, hvor går du hen?
Ja.